teuer. Holländer. Wann hast du ab? Jetzt ist gut, ja? Hey, Patrick. Guten Patrick. Morgen, Patrick. Guten Morgen. Du live im Radio. Ja? Besser? Haben Sie Gott? Besser, Homie. Was geht? Besser? Ja, das ist ein Tag. Ja, mit mir. Kann ich styr på teknik? Ja, det er ja, spille. Ja, og spille ud af. Jeg ringte op i første hug i hvert fald. Ja. Ja, det lyder godt. Og det lyder som om, at du sad klar ved telefonen, Patrick. Du var ikke længere om at svare. Nej, vi havde jo også en aftale, så jeg er klar. Sådan. Nå, Patrick, vi har snakket lidt om hajer her i morges. Ja. Eller hele morgenen, faktisk. Og okay. Hvad vil du sige, Jonas? Jamen, jeg synes, du skal sige det. Det er jo lidt i forbindelse med den her pighaj, der er blevet fundet i det danske farvande. Ja, ja. Kan du ikke prøve at lige lede lytteren ind på, hvad den historie går ud på? Jo, altså, så vidt jeg har forstået, så er der jo blevet fanget den her pighaj et eller andet sted op i Øresund. Ja. Og det er jo så åbenbart blevet en eller anden en stor sensation, men det er det jo sådan set i virkeligheden ikke. Nå? Pighajen, de findes i hele verden. Også i Danmark, og der er rigtig mange af dem. Også i Danmark? Også i Danmark, ja. Nå. Hvad er en pighaj for en? Er den farlig eller hvad? Pighaj er som sådan ikke farlig for mennesker. Det som der er med pighajen, det er, at den faktisk har sådan to pigge siddende øverst op på sin rygfinder. Og der er en lille smule nervegift i, som kan give lidt smerte og sådan lidt, men det er ikke noget, som er farligt for nogen mennesker. Så, altså, hvor tit kan man møde sådan en pighaj, Patrick? Jamen, altså, det er ikke en, man møder særligt tit. De lever på dybt vand, kommer sjældent ind, kan man sige. Men altså, de er her, og der er faktisk rigtig mange hajer i de danske farvande. Ja. Er der mange forskellige hajer? Er der det? Hvor mange forskellige hajer har vi? Jamen altså lige op til, altså nu her, der er der jo blevet registreret helt op til 26 arter af hajer i danske farvande. Shit! Ja, men det er altså kun de 15 af dem, som er faste beboere her. Resten, de kommer sådan lidt forbi en gang imellem, enten ved et tilfælde, eller fordi at, de bliver forvirret eller et eller andet. Ja, okay. Men der er faktisk en del hajer her. Er der nogen, vi skal være bange for? Nej, bestemt ikke. Hvis man kunne være så uheldig at støde på den store grønlandshaj, ja. Som findes. Det er en stor bandit, som svømmer rundt, kan blive op til 200 år. Men den holder altså til i nogle lidt koldere vande, så det er ikke en, man vil støde på. Men det vil nok være den, som man skulle være mest påpasselig med. Hvad kan den? Den har nogle store tænder. Ej. Patrick, nu siger du grønlandshaj. Er det den, man også kalder valkarl? Valkarl? Ja, jeg synes, jeg fandt en artikel. Det er den, der godt kan spise isbjørne, ikke? Kan det passe? Den kan sagtens spise store ting, jo. Det kan den sagtens. Jeg synes, jeg så et sted, at den også går... Valkarl, nu har jeg aldrig vist det på før. Altså, Patrick, jeg kan ikke lade være med at blive lidt bange. Hvis den kan spise en isbjørn, så kan den altså godt spise mig. Det kan den godt, men som sagt, så lever den altså på meget koldere vand, end hvad vi har her langs kysterne. De er ude i de danske have, men de kommer ikke ind herinde, hvor vi færdes, når vi fx er ude at bade eller noget i den stil. Okay. Patrick, det er slet ikke noget, man skal være bekymret for. Det er dejligt at høre. Nu, det er jo ikke nogen hemmelighed, at Patrick, det er jo min gode ven fra næsten fra barndommen, fra de unge år i hvert fald. Og folkeren. Ja, tæt på. Vi snakkede sammen sidst, Patrick, om... At du skulle igennem i radioen her, og så snakkede vi om, at der faktisk var forskellige hajer i Danmark. Og ja. Så nævnte du en haj, jeg skulle gå ind og google. Ja, Broden. Ja, Broden. Den ser jo vanvittig ud, den haj. Jamen, det er det sådan set også. Den kan blive op til 12 meter lang, og det er altså verdens anden største haj eller fisk. Og den lever herude ude af os. De lever herude, men det der er med den, det er, at den lever udelukkende af plankton. Det vil sige, at den har en kæmpe stor mund, ligesom hvalhajen har det. Ja. Og så svømmer den altså bare rundt med den her mund åben hele tiden, og kan filtrere op til 6.000 liter havvand i timen. Og der filtrerer den altså de her små stykker plankton ud, og det er det, den lever af. Så den er absolut ikke farlig. Men du selv siger, at billedet, det er, kan godt være lidt andre, for det er et kæmpe dyr med en kæmpe gab. Det ligner en kæmpe gæde. Jamen også det der kæmpe gab, Patrick, fordi
Nu siger du jo, at den ikke er farlig for mennesker, men jeg læste jo, at den der brugte haj, der, den ligger i overfladen og filtrerer plankton. Hvad hvis, altså, er det fysisk muligt, at man faktisk kunne komme til at svømme ind i munden på den? Ja, altså det vil jeg da tro, men det er aldrig noget, som er blevet, altså det er aldrig noget, som er forekommet før, og det er ikke noget, man har hørt om, og det er ikke noget, som, det er ikke noget, der ligger naturligt for den heller at skulle svømme ind og sluge store ting, for det kan den slet ikke fordøje, altså den lever af noget helt andet føde. Men det ville faktisk blive kvælt så, hvis den gjorde det? Ja, det vil jeg tro. Ja, okay. Så altså, det er de her plankton, den filtrerer og lever af. Det er dejligt. Vi bliver rimelig meget klogere, vil jeg sige. Det synes jeg da også. Det var godt. Tusind tak for din tid, Patrick. Det var så lidt. Og hej hej. Hej hej.